lige været i teateret og se en forestilling for nogle grønlandske skuespillere og sanger. Hvad handlede det om? Det handlede om en gammel historie, hvor det handlede om, at nordfolkene de kommer til Grønland, og så udrydder de en hel bygd, og der er en kvinde, der overlever, så hun så går hen til en anden stamme og fortæller høvdingen der, at alle er blevet slået ihjel. Men han er så bedste venner med nordfolkets leder, men til sidst så får hun overbevist ham om, ved at både forføre ham og køre på ham og sådan noget, at de skal slå dem alle sammen ihjel. Og de, nu skal vi ikke høre slutningen, hvis nu folk skal ind og se. Nej. Det var helt overdrevet fantastisk. Det var jo hjernedødt, altså. Virkelig, virkelig smukke sanger, forestillinger med trommedans og... Jamen, det var helt vildt. Mindblowing. Smukt. Det var sådan en musical, så det blev kørt hele vejen igennem. Man sad til sidst og ikke nærmest nogen ord. Man var helt mindblowet. Men det var en musical på grønlandsk? Ja, det hele foregik på grønlandsk. Hvordan oplevede du sådan, da du så det? Fascination, glæde, frygt, overraskelse. Det var for vildt. Jeg har næsten ikke ord for det. Det skal virkelig, virkelig, virkelig opleves. Vidste du godt, at inuiterne havde slået nordboerne ihjel efter 400 års besættelse? Jeg havde hørt noget om, at nordboerne de var kommet derop, og de så var blevet udryddet, og så kom de så igen et par hundrede år efter, men jeg kendte egentlig ikke rigtigt til historien, hvordan det havde foregået. Jeg havde hørt savnet før, men jeg havde ikke koblet de to ting sammen. Nej, fordi så vidt jeg ved, så er de danske historiebøger. Der står der, man ved ikke, hvorfor at de pludselig forsvandt nordboerne. Pludselig var der ikke så længere spor efter dem, og så var de væk. Ja, det er jo klart, altså sådan, hvad hedder det? Når danskerne skal fortælle deres egen historie, så er det jo meget typisk, at det bliver fortalt så rosenrødt ud fra deres synsvinkel som overhovedet muligt, ikke? Så de vil ikke fortælle en taberhistorie? Nej, overhovedet ikke. Det er også derfor, man kan for eksempel se alt det, der er foregået på Grønland i 50'erne, at det bliver ligesom dulmet ned, og der ikke kommer nogen officiel undskyldning derfra. Hvordan har du så med, at man nu vil udvinde uran i Grønland? Derimod, ingen uran! Hvad hedder det på inuit? Uran er mik. Jeg snakker ikke grønlandsk. Ayungilak. Ja, Ayungilak er. Ja, hvad er det ellers? Er det en forestilling, du vil anbefale andre? Rigtig, rigtig meget. Jeg vil anbefale den til alle. Nu snakker jeg som sagt ikke selv grønlandsk, og selvom stykket foregår på grønlandsk, så kan man sagtens følge med. Det er meget illustreret ret godt, hvad der foregår. Smuk musik, meget fascination, sceneopsætningen, deres akrobatik, deres dans, deres stemmer, det hele er virkelig en oplevelse værdigt.